Freja, du har jo skrevet den her ganske udmærkede bog omkring, hvad større virksomheder skal gøre i forbindelse med innovation. Ja. Hvordan fik du egentlig idéen til den bog? Bogen hedder Hvad kan startups, som vi ikke kan? Og det er en guide til, hvordan etablerede virksomheder kan tiltrække startups og lave bæredygtig vækst. Og jeg fik faktisk ideen lige den dag, hvor NIA Screentech Hub åbnede, og hvor jeg stod til receptionen og kom ind i det her fantastiske miljø, I har skabt, og kunne mærke den der stemning af begejstring og nysgerrighed, men også tvivl og dilemmaer. Og så tænkte jeg, det er jo helt fantastisk, når store virksomheder stiller sig til rådighed, åbner op, inviterer startups ind og gør det omkring noget bæredygtigt. Men jeg kan også godt se, at hvis mange flere virksomheder skal gøre det, så er de nødt til at have en guide. Og jeg har arbejdet med det som erhvervsudviklingschef i Gladsaxe, så jeg har en rigtig mange metoder og værktøjer til det, og derfor tænker jeg, det må ned i en bog. Så for at gøre det let for de næste, der skal komme. I er jo frontløber på det her, men hvis mange skal gøre det, så skal det også være tilgængeligt. Ja, jeg står og smiler lidt, fordi det er jo rigtigt, hvad du siger, at vi famlede os lidt frem i starten, og det gør vi sådan set stadigvæk. Så vi ser os selv som en startup, kan man sige. Så hvad har du lært omkring NIA Screentech Hub i forbindelse med den her bog her egentlig? Jeg har NIA Screentech Hub med som case på det, jeg kalder et in-house miljø. Okay. Altså et miljø, hvor virksomheden har startups på deres egen metrik. Og det er der nogen, der har mulighed for at gøre. I havde jo rigtig god mulighed for det. Og når man gør det, så har man startups tæt på sig fysisk. Og det kan skabe den her interaktion mellem kerneforretningen og innovationen. Men det betyder også, at man som etableret virksomhed kan gøre en forskel for nogle startups. Man kan hjælpe med faciliteter, man kan hjælpe med lokaler, man kan hjælpe med viden, man kan hjælpe med sparring, og det kan få afgørende betydning for de startups, man får tæt på sig, at de vokser og skalerer på en helt anden måde, end hvis de har siddet alene. Ja. Og det er det, der jagter i bogen her, den der gensidighed, der kan opstå. Det gør noget for jeres bundlinje, men det gør faktisk også noget for deres bundlinje. Og det er et godt miljø. Det er nemlig rigtigt, og det er jo netop det, der er konceptet i vores model her. Netop at det enkelte startup skal komme ind og få råd og vejledning fra vores eksperter i NIAS-gruppen. Så alle, der flytter ind, har en relation til det, vi laver i NIAS i øvrigt. Ja. Og det har jeg jo set allerede nu. Der er allerede gode samarbejder på tværs af NIAS med de enkelte startups. Eksempelvis er en af vores centrale elementer i vores strategi i NIAS-gruppen, det er den grønne omstilling på energiområdet. Og flere af de startups, som nu bor i vores hub, arbejder inden for det område, og de første projekter er allerede planlagt, så det giver rigtig god mening. Det er et rigtig godt eksempel. Ja. Man er nødt til at designe miljøet om noget, der også betyder noget for en selv som forretning, fordi ellers er man ikke nysgerrig over for dem, der flytter ind. Man har ikke lyst til at investere i hinanden, også sådan tidsmæssigt. Så det er et rigtig godt råd i bogen. Find et eller andet, man er optaget af som virksomhed, og hvor man vil gøre et større forskel for noget. Ja. Så tiltrækker man også dem, som er særlig innovative og særlig ambitiøse. Og det er jo faktisk en anden ting, vi ser allerede, at det er jo virkelig noget, der motiverer de enkelte medarbejdere i NIAS til at arbejde med det her. Så dels så bliver vi klogere, men vi får også motiverede medarbejdere. Ja. Og det er jo vigtigt, både for de medarbejdere, vi har i dag, men også de medarbejdere, vi gerne vil have fremover. At vi kan tiltrække og tilbyde et område som det her i deres daglige arbejde og deres daglige udvikling. Så det har jeg set et stort eksempel på. Men det er det her, som de her corporate startup-miljøer kan, hvis de laves rigtigt. Ja. Og det er virkelig det, som min bog handler om. Jeg har lavet sådan en 4-trinsmodel, som gør, at den virksomhed, som siger, så miljø vil vi også gerne have, de bliver simpelthen guidet igennem fra, man får ideen, og hvad skal man så gøre, og hvem skal man involvere, og hvordan får man lavet det på en måde, så det passer lige præcis til ens egen virksomhed. For der vil aldrig være 2 miljøer, der er ens. Nej, det er rigtigt. Christian, hvad vil du anbefale andre virksomheder, der gerne vil i gang? Jeg vil anbefale andre virksomheder at søge inspiration i miljøet. Det er det, jeg selv gjorde. Jeg brugte meget energi på at tale med de andre hubs i Danmark og tale med andre stakeholders i det danske økosystem. Og det vil jeg klart anbefale, man gør. Og det stiller mig også selv selvfølgelig til rådighed for det. Så det er det, der vil være. Jeg vil jo anbefale folk at købe bogen, for det er lige præcis den tilgang, jeg har i bogen. Den lærer folk at komme fra idé til det færdige miljø og gøre det, så det passer strategisk til ens egen virksomhed. Ja, men helt enig. Og jeg er blevet klogere at læse bogen, så jeg kan kun anbefale den til andre. Og så tusind tak for det gode samarbejde. Jamen selv tak.